Like a running train, you keep going. It's running fast all night, you know it. All aboard, the time fast is taking. Hurry up, they'll get me waiting. On the dip, the crowd is just rocking. The girls screaming, the boys are talking. What's up, my man? What's up, ladies? Get together, drop each other crazy. Time is up to be. Action, here is that.
kommer først nu. Kan vi se? Ah, det er med den på, hva'? Ja, okay. Undskyld, men jeg er bare blevet lidt gnaven. Hvorfor det, H? Kan du huske ham der, Herr Sur? Hvem? Ja, ham, Herr Sur fra gamle dage. Nej, ham har jeg svedt ud. Nej, ham der, der altid var efter os i gamle dage, mand. Nej. Nå. Nå, men så, så find et eller andet fedt beat, du. Så skal den frie sti nok hjælpe din hukommelse på glæde. Okay. I korte enkle vers som en dansmandsperson, der altid er på tværs. Hver gang han ser noget, der er en smule fordækt, slipper han sin vrede ud, ofte med lidt tiltag. For ham er intet bare en leg, og intet kan passere som en uskyldig drengestreg. Hvis du cykler gennem parken, rusker han dit arm. Hvis du tænder for din radio, siger han, skub for den larm. Siger det svineri, når han tager beat of the night.